Klima-, Energi- og Forsyningsminister Dan Jørgensen var på besøg i Middelfart. Her modtages han med solcelleparken tæt ved Nørre Åby af repræsentanter fra Better Energy, som har bygget parken. Man kan sige biodiversiteten og prøve på at skabe, hvad kan man sige, nogle rammer for naturen, på trods af at vi sætter et solcelleanlæg op. Så nu er der ikke får på, der har været får her, men de er så de er taget af for vinteren. Men de bliver genudsat her i foråret igen. Så de går og græsser her imellem, og det kan de gøre uden egentlig at, ja, kan man sige, gøre noget ved installationerne, der skader. Så det er en win-win, kan man sige. Fra Middelfart Kommune deltog borgmester Johannes Lundfry Jensen og klimadirektør Torbjørn Sørensen. Målet med besøget var at tale med aktører, der alle er involveret i værdikæden for et nyt Power-to-X-anlæg i Trekantsområdet. Men her i solcelleparken handler det om vedvarende energi, men samtidig om at passe på naturen. Og det gør jo, at et område lige pludselig faktisk får en gevinst ud af det. Samtidig arbejder vi på EV-ladestationer, sådan så at der faktisk også kan opføres ladestandere. Vi er ved at opføre en i Sønderborg, den første. Vi har testanlæg på 2 MW i Sønderborg. Og der kan man så gå op på taget af bygningen der i forbindelse med ladestanderne, og så kigge ud over parken og se, hvor strømmen til bilen kommer fra. Så det er jo også nogle ting, som kan bidrage lidt til... Yes, jamen her står vi ved en inverter. Den omsætter DC fra panelerne. Så når fotonerne fra solens lys rammer panelerne, så genererer de jævnstrøm. Og her der løber 1500 volt DC i den her, så der er smæk på. Der er smæk på. Ja, og de bliver så samlet, alle de her strenge her, fra, som løber. De er samlet her på bordene her, vi kalder dem her bord. Herinde bliver det omsat til AC, altså til det vi har i stikkontakten derhjemme. Det er bare 800 volt i stedet for 230 volt. Og det ryger ud i det kabel her, og direkte ind i den station der. Altså det er jo vores force, kan man sige, at vi genererer ikke Stationen er en af de 25 step-up-transformatorer, der hæver spændingen til 20 kV. Herfra samles energien i en hovedstation, som er koblet til det fynske elnet. Jamen, fremtidens energiformer her i Danmark, det er jo vedvarende energi. Og hvad betyder det? Jamen, det er jo vindmøller, både på land, men også i særdeleshed jo ude på vandet. Og så er det sol, som her bag mig kan man se nogle af de her solceller. Det er faktisk muligt at skabe rigtig meget energi, som både er klimavenligt, det er rigtig godt selvfølgelig for fremtidige generationer, men som også er billigt og sikkert, hvilket jeg tror rigtig mange er egentlig glade for nu, fordi med den situation, vi har med krig i Europa, med Putin, med usikkerhed, der skal vi altså selv kunne producere vores egen energi. Men er der energi nok i vedvarende energi? Sådan et anlæg som det her, det kan faktisk levere strøm til omkring 5.000 husstande. Så altså ja, vi kan lave rigtig meget vedvarende energi, og vi gør det allerede. Vi er faktisk det land i Europa, som har den største andel af elektricitet, som kommer fra vedvarende energi. Det er lige omkring halvdelen af vores elektricitet i Danmark på sådan et år. Så det er egentlig jo rigtig, rigtig godt, det kan vi være stolte af. Men der er stadigvæk meget at gøre, vi skal stadigvæk have mere, og derfor har vi faktisk besluttet, at vi vil firedoble vores vedvarende energiproduktion på land inden for de næste 7-8 år, og femdoble vores produktion ude på havet. Så vi har knoklet med det her i årtier, og vi er kommet dertil, hvor vi er nu, og det er godt, og vi er verdensførende, men vi skal have meget mere. Jamen, det er et anlæg, der ligger på 27 hektar her ved Nørre Åby, og det er et anlæg, der kan producere til ca. 5.000 husstande. Ja, udover det, så er det et anlæg, som falder i med naturen på den måde, at der er plantet randbeplantning, som i alle andre Bed Energies parker. Så over tid, nu er det jo en relativt ny park, som er blevet tilsluttet i maj måned i år, så randbeplantningen er ikke rigtig kommet op endnu, men den vil vokse op og vil danne et naturligt hegn rundt om parken, og på den måde ligesom skærme af og gøre, at parken vil syne mindre visuelt i landskabet.
Hvad siger den lokale befolkning til, at der kommer alle de her solcellepakker rundt omkring? Jamen, ved Better Energy, der gør vi faktisk rigtig meget ud af at have et rigtig godt naboskab med dem, som bor tæt op af de pakker, vi opfører. Både i selve opførselsfasen og bygningen, men også efterfølgende. Nu kommer jeg fra vores drift- og vedligeholdelsesafdeling, og det er vigtigt for os. Vi skal være naboer med folk i området her i mange år, så det er vigtigt for os, at vi har et godt naboskab, og at de også føler, at de har et område her, som hvad kan man sige, bliver passet på, og som tager sig godt ud og er aktivt for dem. Nu sådan en park som den her, den fylder godt i landskabet. Ja. Har vi plads til alle de solceller? Ja, vi har jo i Danmark virkelig meget landbrug. Og det er rigtig godt, for vi skal også dyrke nogle fødevarer. Men man kunne jo godt tage noget af den der landbrugsjord og lægge den om, og så producere energi i stedet for at producere korn. Fordi vi skal stadigvæk spise brød og brygge øl og alt det der. Men vi producerer jo så meget, at vi eksporterer til alle mulige dele af verden. Og selvom vi også skal eksportere i fremtiden, så gjorde det måske ikke noget, at vi eksporterede lidt mindre af det. Men så i stedet for faktisk kunne producere vores egen energi. Det tror jeg rigtig mange nok vil tænke en god idé, hvis de kigger på deres elregning i dag. Fordi det er blevet så dyrt, det er bedre at gøre det selv. Men hvad får landmanden nu af at have solcellerne stående? Det er heldigvis en ret god forretning for dem, der er involveret. Altså man tjener ret gode penge på at lave det her, hvilket er godt, fordi det betyder jo, det er sådan en win-win. Altså dem, der laver det, dem, der ejer jorden, dem, der sætter anlægget op, de tjener penge. Men dem, der aftager elen, de får også en billig, grøn, sikker el. Det er jo godt. En anden form for energi er fjernvarme. Og det satser Middelfart Kommune meget på, som her på Strandvejen, hvor firmaet TVIS er i gang med at lægge rør ned til stribe. Hvor meget tror du egentlig, Jørgen, altså power-to-x-anlægget, når det er fuldt implementeret og står der? Der kommer 300 megawatt der. Jeg fortæller direktør Jørgen Nielsen om projektet. Der kommer 300 megawatt. Jeg tænker på, når det er der, hvor meget af overskudsvarme får du så med ind i rørene? Så vil det faktisk kunne løbe op til noget, der ligner 15% af vores samlede. Og vi bruger 2 millioner megawatt-timer om året. Så det er ret stort. Der prøver vi at lave en meget interessant sektorkobling, som i øvrigt er spændende i forhold til det, I lige snakkede om, overskudsvarme. Ja. Fordi der skal vi ud og have nogle dispensationer, fordi der er noget højtemperatur overskudsvarme på raffineriet, som vil kunne anvendes på bryggeriet, som vi kunne bruges til at løfte den der lidt lavtemperaturvarme fra brinten. Så i stedet for så at putte mere el ind i systemet, så kan vi lave en mixezone der, så man siger deroppe, så vi kan få mere lavtemperaturvarme ind uden CO2 og løfte det med det eksisterende. Men lige præcis den der nye fritagelse af afgifter på overskudsvarme er fin, men certificeringen bliver svær, fordi du lige pludselig har noget højtemperatur, du kan bruge til at løfte noget andet. Og det vil man jo så certificeringsmæssigt begynde at kigge på, okay, kunne det være falsk overskudsvarme, eller hvad er det for noget, de har gang i her? Så der vil vi mega gerne gå efter og se, om vi kan lave noget, hvor vi kan sige, kunne man ikke prøve med noget dispensation, så vi kan vise, at det her, det kan faktisk... Hvorfor satser Middelfart Kommune så meget på fjernvarme? I øjeblikket, der har vi jo rigtig meget gasfyring i en del af kommunens byer, og gas, det udleder meget CO2, og derudover ved vi, med den her krise, så er det også rigtig dyrt. Der kan vi nu bringe fjernvarme derud, og fjernvarmen den bliver produceret ved hjælp af overskudsvarme. Faktisk 50% af varmen kommer fra overskudsvarme fra virksomheder, og den sidste del fra biomasse. Så det er meget bedre rent CO2-mæssigt, og det er også betydeligt billigere end gas. Så derfor er der satset rigtig meget på at udbrede fjernvarmen i Middelfart Kommune. Er det planer, at det skal ud over hele kommunen, også Ejbyen og Åby og de andre byer der? Altså det er sådan, at i øjeblikket er der fjernvarme i Nørre Åby og Ejby, og vi har det også i Gelsted, men nu skal vi til Strib, og vi skulle også gerne til Boring og Brandrup, og vi arbejder med noget alternativ opvarmning af Fjeldsted Harndrup. Ja. Så det er planen, det er hele kommunen, der skal forsynes? Ja, det er det. Og vi er jo med i sådan et fjernvarmenet, som hænger sammen med Fredericia, Kolding og Vejle, og så er det Middelfart. Så det er rigtig godt. Der har vi et stort net, hvor man kan putte varme ind fra forskellige kilder. Og det er det, jeg siger, at halvdelen af varmen i de der lå i de rør, det kommer altså af overskudsvarme fra virksomheder, og det bliver meget mere i de kommende år.
fremtiden for fjernvarme? Jamen, fjernvarme er jo virkelig, virkelig vigtig for Danmark i fremtiden, fordi vi skal gøre noget mere for at redde vores klima, det er klart. Og det er altså en meget grøn måde at varme vores hjem op på. Men det er også klart, at med de meget høje priser, vi har på gas lige nu, og den usikkerhed, der er på hele energimarkedet lige nu på grund af krigen i Ukraine og Putins brug af gas som våben, der er det bare vigtigt at få alternativer. Så det her er jo bare et fantastisk projekt. Nu er der også noget af det her varmepumper og sådan noget. Kan det virkelig svare sig at transportere varmt vand over så store afstande? Ja, faktisk er det sådan, at fjernvarmen også er en meget billig måde at skabe varme i folks hjem på. Det er jo også fordi, man bruger det, der hedder overskudsvarme tit. Det vil sige varme, der er til overs i gåsøjne i en produktion et eller andet sted. Altså hvis man for eksempel laver det, vi kalder power to x, altså hvor man laver brint, der er meget overskudsvarme i den proces. Så i stedet for at lukke det ud og fyre for gråspurvene, selvom jeg godt kan lide fugle, så synes jeg ikke, man skal fyre for gråspurvene, så kan man jo bruge det i fjernvarmesystemet. Så økonomien er også god. Borgerne i Strib kan forvente at få fjernvarme fra april 2023.